finalen i en Europacup-turnering. Begge gange er det blevet til et nederlag. Men Gladsaxe HG har i eftermiddag mulighed for at rette op på den statistik her i Rudolf Harbiger-hallen i Elsenfeld. Selvom Gladsaxe HG tabte hjemme med 16 mål imod 15 sidste søndag, så er optimismen stor i den danske lejr. Men det bliver en svær opgave. Udsolgt hus, omkring 3500 tilskuere er der her, og de vil hæppe på deres hjemmehold Groß Wallstadt, så det kommer til at runge i ørerne på Gladsaxe HG-mandskabet. Her til højre har vi kampens to dommere. Det er Valtic og Mitrovic. De kommer fra Jugoslavien, og kan siges, at de er kendt for at lægge en ret hård og kontant linje. I hvert fald det, jeg tidligere har set de to dommere stå for, tegner lovene. De kan siges, at de også er i den dommertrup, som skal dømme i turneringen i Los Angeles til sommer. Og her har vi så pokalen, som der spilles om. Det er tredje gang, man spiller om IHF-pokalen, altså det internationale håndboldforbunds pokal. Den blev i 1982 vundet af Gummersbach, og sidste år af Zaporozhye fra Sovjetunionen. Og her har vi altså Groß Wallstadt, som er i de mørke trøjer. Vi så med nummer 15 anføreren Kurt Lysbis, som er organisatoren hos Groß Wallstadt. Så er kampen i gang. Det er altså Gladsaxe HG helt i hvidt. Nummer 4 har vi Per Skårup. Nummer 7 nederste billede Morten Stig Christensen. Michael Strøm. Niels Erik Winter på højre fløj med nummer 2. Bjarne Juhl Olesen med nummer 3. Og Gladsaxe HG's taktik kan de se her med nummer 9. Du vil lige se, at Ib Hansen har til opgave at mandsopdække Kurt Lysbis. Og det prøver man på fra starten, for ligesom at slå rytmen i stykker hos Groß Wallstadt. Efter at have set diverse optagelser på fjernsyn fra kampen i søndags, kan man se, at næsten alt opbyggende spil går igennem Lysbis. Her har vi Valtic. Nummer 13 hos Groß Wallstadt er Meisinger. Jeg siger, at Groß Wallstadt har ikke Manfred Freisler med, manden der scorede 3 mål ud af de 4 første, som Groß Wallstadt fik i Gladsaxe. Han blev skadet og har brækket et fodrådsben. Morten Stig Christensen. Og der er fløjtet for straffekast. Straffekast, og det er
Peter Meisinger, som skal kaste. Og Meisinger til 1-0. Og der er en advarsel til Michael Strøm. Ja, Eckhard Milde, som ligger her, tror jeg. Der kan vi se situationen. Der kommer altså Michael Strøm. Det ser lidt hændeligt ud, at han ligesom prøver på at rive sig fri. Og det er nummer 14, Ulrik Nav. Gladsaxe HG har også en enkelt ændring i forhold til sidste søndag. I dag har man Troels Stig Christensen med. Han spiller med nummer 14, og så er det Carsten Tøsing, der sidder over. Morten Stig Christensen. Er der mål? Per Skårup. Det må der gå igennem at Skårup på det her. Og det er mål ved Michael Paul. Han scorede 6 mål i København. Og kommer så imponerende højt op og uden chance for målmanden Lars Borli. Man ved, at Paul skal markere meget tæt, hvis man skal have held med at standse ham. For Gladsaxe HG er det vigtigt at få noget rytme over spillet. Det var det, der manglede sidste søndag. Så er det for frikast. Målmanden Sigfrid Rock, som spillede meget stærkt i Gladsaxe. Så jeg vil ikke se, hvordan at Ib Hansen mandsopdækker flyspids. Og så er det Gros Valstads nummer 13, Peter Meisinger, som
af spilopbyggeren. Nummer 15, Kurt Klysvist, som har spillet 104 landskampe for Vesttyskland og havde en meget stor rolle, da Vesttyskland vandt verdensmesterskab i Danmark i 1978. Klysvist. Lars Borli kom ret godt fra start. Det var det, det knep med sidste søndag. Han begynder også godt, som han sluttede sidste søndag. Rock i Großwallstadt-målet. Morten Stig Christensen. Niels Erik Winter. Og fløjte for skridt. Og så er chancen der. Der frikastet skal tages op. Det var Lars Borli var hurtigere end dommeren, og der var ikke ro over spillet. Ellers godt se der, Lars Borli. Og der er straffekast. Opdækning i feltet, og første straffekast til Gladsaxe HG. Og det er Morten Stig Christensen, der skal forsøge sig. Og Morten scorer. Udligning til 2-2. Indtil nu virker taktikken med at mandsopdække Klysvist udmærket. Det spil, som Großwallstadt har vist indtil nu, er ligesom lidt stift, og de kan ikke rigtig få det til at hænge sammen.
Morten Stig Christensen, Per Skorup, Morten Stig Christensen. Og der er straffekast. Herren pas på Bjarne Juhl Olesen. Og det er igen Morten Stig Christensen, der skal kaste. Og der er mål. Morten Stig Christensen har bragt Gladsaxe HG foran med 3-2. Og betingelserne for Gladsaxe HG er jo først og fremmest en sejr. Men man skal op på, og der er glimrende gennemspil angreber. Mål af nummer 15, Lysby. 3-3. Det er situationen. Så snart man slipper ham, så er han uhyre farlig. Som sagt, så skal Gladsaxe HG altså vinde for at få pokalen med hjem. Så er chancen til op, så der er straffekast. Straffekast. Men Gladsaxe HG, de skal slå med Rosalstad med mindst 2 mål op til 16. Kommer vi over 16 mål, kan de tillade sig at vinde med et enkelt mål og alligevel få pokalen med hjem til København, da det i så fald er flest scorede mål. Straffekast, og denne gang er det Niels Erik Winther. Winther brænder. Advarsel til Per Skorup. Vinder Gladsaxe HG kampen med 16 mål i 15, altså samme resultat som Großwaldstadt vandt med i København, så bliver der straffekast. Altså ikke forlænget spilletid, men straffekast. Men en sejr til Gladsaxe HG på 14-13 for eksempel er ikke nok, for så har Großwaldstadt scoret flest mål på udebane. Morten Stig Christensen, Mortens 3. mål. Gladsaxe HG foran med 4-3. Glimrende, at han får skudt i denne meget svære situation. Ib Hansen. Ja, den slags
fejl kan meget nemt koste. Stadigvæk Ib Hansen, der mandsopdækker Klysbis. Det er med nummer 6, den farlige skytte Michael Paul. Det er ham, man først og fremmest skal passe på. Klysbis. Paul. Og 13 Meisinger. Igen så de den klasse, som Klysbis har udligning til 4. Det der slutskud uden chance for Lars Borly. Og der er en advarsel til Winfried Dam. Jeg synes, at man kan sige, at Valtic og Mitrovic har lagt en meget klar linje og siger, at vi vil ikke tillade dette voldsomme, brutale spil. Det er i orden, der spilles fysisk, kontant håndbold, men vi vil ikke se det, som vi andre heller ikke bryder os om at se. Det der er slagsmål og ødelæggelse af spillet. Klysbis. Michael Paul, og igen vil man lægge mærke til, at opspillet går igennem. Der Klysbis, nummer 15, og der rykker sig Paul. Så det er altså først og fremmest de to spillere, som man skal have bremset. Nummer 10 hos Lasse HG er Kim Rasmussen. God frispilning. Erik Winter til Per Skårup. Skårups andet mål, udligning til 5-5. Paul. Klysbis igen. Trods alt sat foran med 6 mål i point 5. Så det er på repetitionen utrolig varieret i sine skud. Det tredje mål af Klysbis. Morten Stig Christensen, Per Skårup. Det er Erik Winter, Kim Rasmussen med nummer 10, Skårup. Morten Stig Christensen. Mortens fjerde mål, udligning til 6-6.
Det var Erhard Milde, som scorede. Der falder afleveringen, og så op til venstrehånden og over Lars Borly. Morten Stig Christensen. Kim Rasmussen. IHF Cup-turneringen er jo for landenes sølvvindere. Og både Gros Valstad og Gladsaxe HG er på vej til at vinde mesterskabet. Gladsaxe HG kan, hvis de slår Holte på torsdag og vinder i Fredericia næste søndag, ja, så er de mestre. Der var fod på. Vi stadigvæk se, at Ib Hansen mandsopdækker flyspids. Og fløjte for straffekast. Sidst var det Peter Meisinger, der tog sig af straffekastet, og jeg ved ikke, om det bliver ham denne her gang. Det gør det. Her i nærbilledet Lysspids. Lars Borly er begyndt meget stærkt her i Rudolf Harbinger Hallen i Elsenfeldt. For straffekast ud af situationen. Det er ikke uheldigt. Det var Troels. Nej, Søren Bierlik var det. Nummer 15, Søren Bierlik. Og så er det Morten Stig Christensen, der skal kaste, og man tager tricksbagen på mål. Og Morten Stig Christensen. Christensen scorer hans 5. mål. 3 lave på straffekast. Udligning til 7-7. Og spillet godt 20 minutter af første halvleg. Og så går Sigfrid Rock ind i Gros Valstads mål igen. Så får vi en udvisning, der er Per Skårup ud i 2 minutter.
Lysby. Igen er Lars Boily manden, der klarer situationen. Michael. Gladsaxe HG er altså 5 imod Groß Wallstadt 6. Der var mål ved Michael Paul. Groß Wallstadt foran med 8-7. Igen går bolden igennem Lysby. Men det er klart, når man har en mand vist ud, så har de andre fordelen. Fløjte for straffekast. Morten Stig Christensen skal forsøge sig for 4. gang. Og Mortens 6. mål, udligning til 8-8. Og Gladsaxe krydser lige igen. Glimrende set af Morten Stig Christensen, så er og det er godt spillet. Så Bjerlæg var det. Lysby. Han 4. mål. Groß Wallstadt foran 9 mål imod 8. Se, der går han, rykker ud, dribler og går igennem. Virkelig klassespiller er han Lysby, som spiller sin sidste sæson for Groß Wallstadt. Skifter derefter til en anden divisionsklub, der hedder Obernburg. Det bliver i hvert fald lidt savn for Groß Wallstadt. Chancen er der. Søren Bjerlæg. Skåre. Morten Stig Christensen. Lars Boily er på tæerne i dag.
frikast til Gladsaxe Hockey. Niels Erik Winther. Jordan er Knav. Ulrik Knav. Groß Wallstadt. Hvor 3 minutter igen af første halvleg. Groß Wallstadt i de blå spilledragter fører med 9 mål imod 8. Det er godt spillet. Det er virkelig godt spillet. Mål af Claus Hommel. 10-8. Ja, det er en gang. En perfekt frispilning, som gør håndbold ved at se på. Torschützen zum 10:8, die Nummer 3, Klaus Hommel. Winther. De 2 fremragende målmænd, vi har set, Rock og Lars Borli. Så går Morten Stig Christensen ud for at få sig en pause. Vi har stadigvæk Ib Hansen, som forsøger at mandsopdække Flysbis. To minutter igen. Bierlik. Og der er mål. God detalje, vi så her. Abschlussschützen zum 10:9 durch die Nummer 15, Sören Bierlik. Det er der Meisinger, som ligger spillerbygger på midten. Og det var Volker Lang, som bragte Groß Wallstadt foran med 11-9. Og der lyder slutsignalet. Første halvleg er forbi. Groß Wallstadt fører med 11 mål imod 9. Og mens vi holder pause, udfylder vi tiden op til anden halvleg med en stemningsskildring om windsurfing, der finder sted på Stillehavet ud for Los Angeles. Ja, velkommen tilbage til Rudolf Harbig-Halle her i Elsenfeldt. Vi er klar til at begynde anden halvleg. Og Groß Wallstadt, som skal give bolden op, fører med 11 mål imod 9, efter en, synes jeg, meget spændende og velspillet første halvleg, hvor jeg synes, man kan sige, at Gladsaxe HG har gjort det godt, har spillet op til noget af deres allerbedste. Man kan måske sige, at det har været lidt svært for Gladsaxe HG at få spillet til at fungere på højre fløj, men der bliver markeret meget tæt i Groß Wallstadts forsvar. Men den taktik, som Gladsaxe har lagt fra starten, har virket nogenlunde efter hensigten. Det er svært at mandsopdække en klassespiller som Kurt Flysbis,
Og han har da også scoret 4 gange. Paul. Torben Rolsgaard. Per Skorup. Her har vi Bjarne Juhl Olsen. Han spiller sin første sæson i Gladsaxe Hockey, kommer oprindeligt fra Kolding Idrætsforening. Morten Stig Christensen. Og der er en udvisning af nummer 8, Winfried Dam. Første udvisning til Grås Valstad. Gladsaxe Hockeys Per Skorup har været vist ud i 2 minutter. Per Skorup scorer sit 3. mål, reducerer til 10-11. Vi ser, at Torben Rolsgaard er uden for billedet. Nogle mandsopdækker Michael Paul. Og her har vi Kurt Lysbis. Tyskerne ude på at trække tiden ud, fordi de har Winfried Dam vist ud. Så enkelt og så let kan det gøres, men er Kurt Lysbis. En gang her, bum, lynhurtigt, tager han frikastet og scorer til 12-10. Her har vi Michael Strøm, som kom igennem og scorede sit første mål, reducering til 11-12. Ja, spændingen holder sig i hvert fald. Glimrende spil af Gladsaxe Hockey. Valstad er fuldtallig igen, og Ib Hansen er gået frem for at mandsopdække Lysbis. En svær opgave, han har Ib Hansen at holde sådan en klassespiller. Det er godt, Lars Borgli.
Det er godt spillet. Og der er straffekast. Straffekast imod Toppen Rosgaard. Det er det 6. straffekast, som Gladsaxe HG får. Og det vidner om en meget konsekvent og sikker linje hos de 2 jugoslaviske dommere. Det er Morten C. Christensen, der kaster. Det er Krigsbaum, der er. Og Krigsbaum klar. Og der er en udvisning af Per Skårup på anden gang. Ja, det er virkelig godt spillet af målscorer Michael Paul. Det der falder en god screening der fra Klysbis til Paul. Og her har de målscoreren, hans 4. Jeg må sige, at det er virkelig godt klassespil, som Gros Wallstadt har vist, at de magter. Kim Rasmussen. Gladsaxe HG har altså Per Skårup i studiet, og så 5 imod 6. Og der er straffekast. Opdækning i feltet. Lav imod i panten. Se det her, de kan tydeligt se det på fjernsynsskærmen, at han står inde i feltet, da han dækker op. Og igen så bliver det Kirsten, og så er det Vinter, og Vinter scorer. Første mål. Reducering til 12-13. Torsten 13 til Volksdorf 7 Meter durch die Nummer 2, Erik Winter. Ja. Og så et nyt mål af Michael Paul. Denne gang skyder han mere direkte. 14-12. Per Skårup med igen. (14-12) til Gros Wallstadt. Og her kommer Bjarne Jol Olsen på scoringslisten, reduceret til 13-14.
spillet små 10 minutter af anden halvleg. Kim Rasmussen. Kim Rasmussen er ellers en af Gladsaxe HG's sikre langskytter, men ikke rigtig kom plads. Jo, der fik han lige det fornødne plads. Jeg tror næsten, han hørte, hvad jeg sagde. Kim Rasmussens første mål. Udligning til 14-14. Hvis vi havde en uafgjort stilling, var 8-8. Og det var Peter Meisinger, der scorede sit andet mål. Grås Wallstadt med 15-14. Ti minutter spillet af anden halvleg. Og det var Winfried Stam til 16-14. Det der er det krydsvis, og så et udmærket skift bagud til Nav. Og godt gået igennem. Ja, ligesom Gladsaxe HG havde fået føling og fået uafgjort, ja, så har Grås Wallstadt igen vist deres sikre spiller, deres klasser, og bragt sig foran med 16 mål imod 14. Kim Rasmussen. Og til Christensen. Han skal have den over til højre. Og frikast til Gladsaxe HG. Hvis ikke Vinter har han lidt svært ved at finde den rigtige rytme. Lidt for hurtige og usikre afslutninger i øjeblikket. Og der er mål. Scoret af Ulrik Nav til 17-14. Og se en gang. Fra uafgjort 14-14 har Grås Wallstadt bragt sig foran med 17-14. Jeg ved ikke, om det er skriften på væggen om, at det bliver meget svært for Gladsaxe HG at vinde, men nu er situationen, at de
med en 1-mål sejr nu. Tager pokalen med hjem til København, hvis de kan komme op og vinde med et enkelt. Jeg synes, man må sige, at Kro Falstad spiller en klasse bedre, end de gjorde sidste søndag i København. Ja. Gladsaxe hockeyspilleren skal passe på med at ikke søge for meget ind i infight. Det var det, der skete sidste søndag i Gladsaxe Sportshal, og det virkede, at Gladsaxe Hockeys spil blev for stift og for urytmisk af målmand Rock. Og også i eftermiddag være et af tyskernes trumfkort. Målscorer Michael Paul. En fremragende screening, prøver at følge den her. Der kommer han, rykker op i hopskuddet uden chance for Lars Borly. Det er mesterligt spillet af tyskerne, det må man sige. Morten Stig Christensen, som bliver nu mandsopdækket. Spillet 16 minutter af anden halvleg, og så bliver Winfried Dam vist ud for anden gang. Det er helt korrekt fløjtet. Det er protester fra de 3500 tyske tilskuere, men det er jo fordi, de er ikke vant til at se, at dommerkendelserne er så konsekvente som det, man har oplevet her i eftermiddag af Valtic og Mitrovic fra Jugoslavien. Tyskerne altså 5 imod 6. Så er chancen der. Det var Michael Strøm. Strøm. Ja, det virker som om, at Gladsaxe Hockeys kræfter og koncentration er så småt ved at slippe op. Men indtil nu har de gjort det fremragende, synes jeg, har spillet en meget stor kamp, der tjener dansk håndbold til ære, absolut. Ja, fløjte for længe.
Og der er straffekast. Straffekast imod Torben Rolsgaard. Han er 32, Torben Rolsgaard. Afleveringen. Jeg ser Rolsgaard er inde i fri position. Og Niels Erik Winther skal kaste denne gang. Og scorer Winthers andet mål. Reducering til 15-18. Ja, der er 11 minutter. Igen. Nu har man mandsopdækning af både Paul og Lysbis. Men det gør blandt andet, at der bliver bedre plads for de øvrige på Wildstads hold. Lysbis. Ja, fløjte for dansk frikast. Så har vi fået Troels Stig Christensen ind, lillebror til Morten. Han spiller med nummer 14 og har bolden der. Der er straffekast. Straffekast, ja, det synes målmand Rock ikke. Og så tager Roswaldstad Frischbaum på mål. Der ser de situationen, og der er slet ingen tvivl hos dommeren, men en meget morsom situation af målmand Rock. Og det ser ud til at være Niels Erik Winther, der har skal kaste. Det er det 9. danske straffekast, og der har vi mistet 2. Så kan vi sige, at nu har vi så mistet 3. Michael Strøm. Godt set af Michael. Ja, der er stemning på tilskuerpladserne her. Godt spillet. Og der er fløjte for mål. Mål af Ib Hansen. Ib Hansen, som har den meget hårde opgave at god frispilning der. Det var Troels Stig Christensen, der spillede Ib Hansen fri. Lysbis. Altså HG var foran med 3-2. Siden har vi altså ikke været foran. Frikast til Roswaldstad. Og der er en udvisning af Troels Stig Christensen i 2 minutter. Lysbis. Og der er fløjte for skridt.
Fløjte for skridt. Helt korrekt. Der er mange dommerpar, der kunne lære lidt af at kigge på, hvordan Baltic og Mitrovic administrerer håndboldspillets regler. Blandt andet med at fløjte for skridt og kigge på, hvad reglerne ellers siger. Michael Strøm. Vi ser, at der er opdækning i feltet. Ja, der bliver... Nej, han bør der for frikast. Frikast til Gladsaxe HG. Gladsaxe HG altså i øjeblikket 5 mand imod 6. Niels Winter. Og så danskerne. Eller Gladsaxe HG. Fuldstændig igen. Her mål. Michael Strøm. Reducering til 17-18. Dejligt varieret underhåndsskud af Strøm. Ja, Gladsaxe HG har stadigvæk muligheden. De har fået føling med Grås Waldstad igen. Der resterer 5 minutter af finalen om IHF-koppen. Gladsaxe HG skal vinde med et enkelt mål, så er pokalen til at tage med hjem. Som Rolsgaard mandsopdækker Michael Paul og Ip Hansen mandsopdækker Klysbis, så godt han kan komme til det. Og så er der fløjte. Morten Stig Christensen bliver mandsopdækket, hvad det ikke. God redning, det er Borli.
Ja, spændingen holder sig hos alle her i hallen. Tre minutter igen. Michael Strøm kniber med at få spillet til at fungere rigtigt. Det er Per Skårup. Per Skårups fjerde mål. Udligningen til 18-18. Glimrende kom igen af Gladsaxe HG. Gros Valstad førte med 18 mål imod 14, og mange regnede på det tidspunkt med, at den kamp var afgjort. Men der er på ny så sandelig blevet meget spænding om udfaldet. En sejr til Gladsaxe HG på et enkelt mål nu er nok til, at pokalen tilhører danskerne. Omkring 2,5 minut igen. Men uafgjort er nok for Gros Valstad. De har jo 2 point fra kampen i København. Uret sættes i stå. Torben Rolsgaard mandsopdækker stadigvæk Michael Paul. Og vi skal have tørret fugtigheden op af gulvet. Det er utroligt spændende. Minutter igen. Et minut, som der står her. Og der er mål. Målscorer Kurt Flyspids, som gør det til 19-18. Lad os se en gang. Overrasker, hvor er det boldelegance, han viser der. Flyspids ser, at der er fod på. Rigtigt, Niels Erik Winter havde fod på bolden. Og det er alt synes at være lidt kaotisk i øjeblikket. Det var altså Kurt Flyspids, der er 27 sekunder igen, og det frikast, der var heroppe, skal tages om, så der er ikke mål. Stillingen fortsat 19-18. Samtlige Gladsaxe HG-spillere går nu lidt længere frem. De har alt at vinde og intet at tabe. Og der er mål ved nummer 8, Winfried Dam til 20-18. Og 2 sekunder igen er der. Vi har dommer Valsic og Mitrovic over ved. Men en kendsgerning er det, at pokalen bliver vundet af Gros Valstad. Morten Stig Christensen. Og der skal tages fløjtet for frikast. Men jeg synes, at Gladsaxe HG har gjort en meget fin figur her i finalekampen. Det var ikke godt sidste søndag i Gladsaxe, men de har rettet op på det ved at give Gros Valstad kamp til det sidste. Men altså, hele var ikke med danskerne her i de afgørende minutter. Og vi lige se om, jeg tror der bliver om
er målet her af Morten Stig Christensen. Er anerkendt. Det var hans 7. mål. Og dermed lyder så slutsignalet og sejr til Gros Valstad på 20 mål mod 19 efter 11-9 ved pausen. Men jeg synes, at Gros Valstad har fortjent pokalen. De var den anelse bedre, som berettigede dem til, at de kan trække sig ud som vinder af IHF-koppen. Og hermed siger Hans Grønfeldt slut fra Elsenfeldt.